Jeg har jo ikke rigtig fået lavet den her side nu, men jeg vil rigtig gerne lave det som sådan en blog til England. Eller ikke til England, men en blog, hvor jeg skriver til primært og næsten kun venner og familie, mens jeg er i England, hvor jeg vil lave nogle updates omkring, hvordan jeg har det, og omkring skolen, hvad er det for en skole, hvad lærer jeg, mens jeg skal være væk i det år. Det kommer til at være sådan en blog, ligesom med mere kulturelle billeder, ikke så meget af, hvad har jeg købt lige på det sidste. Måske også nogle billeder af, hvad har jeg købt til hjemmet, eller sådan alt almindelighedsting, men lidt mere relateret til bare familie og venner, så de kan se, hvordan jeg har det. Og så vil det ikke blive opdateret så ofte, men mere sjældent, og måske mere dybe indlæg, og måske en masse af sådan nogle, hvad skal man sige, videoblogs, som jeg sidder og laver nu, fordi det er måske også meget rart for jer at høre, hvordan jeg har det. Måske skal jeg snakke engelsk. Nej, i hvert fald ikke lige med det samme. Det er også til dels nemmere at sidde og udtrykke sig sådan på en videoblog, men også lidt sværere. Man siger meget og men nu kan man jo ikke lade være. Jeg laver den her velkomstvideo, fordi jeg ikke rigtig er kommet i gang med bloggen endnu. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg når at komme i gang, inden jeg rejser, fordi jeg synes, jeg laver så mange ting hele tiden. Jeg arbejder meget, og på lørdag, det er torsdag aften i dag, men på lørdag rejser mig og Nikolaj til Egypten. Og så kommer der bare til at ske en masse ting, så jeg ved ikke rigtig alle de planer, jeg havde om at lige få lavet en god startside og info, hvad er det, jeg skal læse og sådan nogle ting. Jeg ved ikke, om jeg når at lave, inden jeg tager afsted, men I skal nok få det. Og så tænker jeg, at det er lidt nemmere at forklare det sådan på en video, hvor jeg bare sådan fortæller lidt om, hvad det er, jeg skal. Jeg skal et år til England, det ved I jo godt alle sammen. Jeg skal overlæse Supply Chain Management with Logistics, som er et top-up kursus, hvor jeg får en bachelor, når jeg er færdig. Og det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg skal bo i en by, der hedder Huddersfield, som der ligger en halv times togkørsel fra Manchester, sådan midt England. Nu er jeg ikke så god til geografi, men jeg tror, man kalder det midt England. Jeg er ikke helt sikker. Mig og min veninde Katrine, vi har fået et rækkehus med en masse værelser, skulle jeg til at sige. Vi har et værelse hver, og så har vi et gæsteværelse, og så har vi en stue, efter hvad jeg kan se på billederne. Det er sgu et rigtig, rigtig fint hus, og god stand i forhold til deres standarder. Og for første gang i mit liv, eller ikke for første gang i mit liv, men første gang i mit udeboende liv, der får jeg min helt egen vaskemaskine. Så det glæder jeg mig til. Og så bliver det spændende at komme over og et eller andet sted være lidt selvstændig, men også blive smidt lidt ud på glatis og finde ud af alting selv igen, eller finde ud af alle de her ting, og så på et helt andet sprog. Bestil internet, få nyt telefonnummer eller kort, eller hvad man skal have derovre. Bankkonti og lære en masse nye mennesker at kende, og ikke mindst lære det engelske sprog. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og også i forhold til, at jeg har haft nogle fantastiske måneder hos AO. Virkelig fantastiske. Og jeg er vokset. Jeg har vokset flere meter efter, hvad jeg selv mener hos AO. Og lært rigtig, rigtig mange ting, som jeg ikke tror, som jeg ikke tror, mange af mine medstuderende har lært. Eller nogle af dem har lært det, men det har virkelig, virkelig fået mig til at vokse, og få mig til at få en masse kendskab til alle mulige ting, og en masse redskaber. Også meget praktiske redskaber, som jeg kan bruge fremadrettet. Jeg glæder mig til at få lidt input, sådan mere vidensmæssigt på det teoretiske plan. Og jeg håber rigtig meget på, at jeg kan komme tilbage til AO og give dem nogle af alle de fif, som jeg har lært på det år. Det bliver spændende, men det bliver hårdt, og det bliver en helt anden måde at gå i skole på, end hvad jeg har været vant til før. Ja, så bliver der mange dejlige flyveture. Jeg kan ikke så godt lide at flyve, så det skal nok blive godt. Det kan være, at jeg vender mig til det. Så kommer jeg forhåbentlig til at se min familie, eller jer familie, og jer venner, og Nikolaj en del, eller ikke en del, gang om måneden. Ser jeg noget ser jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det kommer nok alt sammen, som det skal komme. Og hvis man synes, man ser dem for sjældent, så må man jo se, om det ikke lader sig gøre, eller så må man jo overleve. Det skal man jo kunne.
Nå, men jeg tror, jeg prøver at se, om jeg kan klippe de her 2 videoer sammen til en. Og det bliver nok i aften, måske i morgen. Nu vil jeg bare gerne lave, hvad jeg har lyst til, inden jeg tager et år ud af kalenderen til England. Men jeg håber, det var lidt og nok til at starte med om Englandsturen. Jeg vil opdatere jer løbende, og hvis I er interesseret i det, så vil jeg gerne give jer flere af de her videoblogs, og ellers skal I være velkommen til at kommentere det. Det er trods alt kun familie og venner, som der tror jeg kommer til at læse det her. Og jeg vil meget gerne svare på spørgsmål. Og I kan også bare sende mig en mail, og I kan sende mig en besked over Facebook. Men ja, det er meget rart at måske vise jer lidt sådan på video. Nå, nu skal jeg ikke snakke mere. I må have det godt. Vi ses forhåbentlig inden jeg tager til England. Hej hej.